velkommen til en Plan B Walk and Talk. Den her dejlige forårsvejr er det jo bare med at komme ud og gå lidt og få tankerne sådan lidt hen. Som en gammel storage-mand, som jeg er, så har jeg gået og spekuleret lidt over. Det er jo en vanvittig udvikling, der har været over de sidste 25 år, som jeg har rodet med storage. Dengang var det MMF drives, som var det vilde, kæmpe store harddiske, som fyldte, jeg ved ikke hvor meget, og brugte, jeg ved ikke hvor meget strøm. Det var en lidt tankevækkende udvikling, der har været, vil jeg sige. Jeg har lige læst, at det sidste nye er 100 terabyte spinning disk, der er på vej frem. Noget, der bruger Hammer Technology Heat Assistant Magnetic Recording, som er en teknologi, man har opfundet, hvor at man har en lille bitte laserstråle, der sidder foran læseskrivehovedet, som opvarmer magnetpladen. Så kan man have en større densitet på magnetskiverne. 100 terabyte, ja. Har vi brug for det? Tja. Hvis man spurgte os for 3 år siden, så nej. Hvad skulle vi bruge det til? Men når man ser på det mønster, man ser i store virksomheder, så er det jo ekstreme mængder data, der bliver gemt hver år. Og det stiger ikke, eller det stiger. Det bliver ikke mindre i hvert fald. Det kommer aldrig til at stoppe, hvad vores mennesker skal forbruge af data. Når vi snakker SSD og flashmedier, så ser vi jo også en meget stor udvikling. Sidst jeg var i Las Vegas sidste år, stod jeg med en 75 terabyte flash disk SSD, om man vil. I år skulle der komme en 150 terabyte på 2,5 tomme. Igen, det stopper aldrig. Det er jo ekstreme store diske, vi ser på en meget, meget lille footprint. Og det betyder jo for dit datacenter, at du ikke har brug for så mange redskab mere, som du havde i gamle dage. Du har ikke brug for at bruge så meget strøm. Du har ikke brug for meget køling mere. Der er en masse ting, som gør en frygtelig masse benefits for det moderne datacenter i dag. Men I kan jo kontakte os her på Plan B for at høre lidt om, hvad kommer der til at ske i fremtiden med større og større datamængder. Hvordan håndterer vi alt det her growing data, der bare fortsætter derudad. Det er slet ikke til at tænke på, hvordan det kommer til at foregå de næste par år. En ting, som jeg i hvert fald også har lagt lidt mærke til, det er, at vi er blevet mere og mere glade for meget, meget højopløselig video. Og for eksempel den her video, jeg optager nu, den er optaget i 4K 60 frames. Det er altså en ret stor datamængde, der skal til. Og 8K står og banker på døren lige om lidt. Har vi brug for det? Havde vi brug for 4K? Tja, det er jo meget rart nu, når vi har det. Som medie, det bliver helt klart en stor spiller på storage-markedet i mange år. Eller inden for de mange år. Næste år. Så lidt at tænke over derude. Og så jeg komme ud og få lidt frisk luft. Det har vi alle sammen brug for. Ha' en fantastisk dag.